Det kan godt være, at alle gør det her på den her måde, og jeg bare har misforstået, hvordan man gør ting. Og det kan også godt være, at det ikke virker for dig overhovedet. Men jeg starter med at lave ligesom alt, sopran, tenor, bas. Og så laver jeg et tredje, der vi faktisk har i midten, og så resten. Og så går jeg ind i opsætning. Og så kalder jeg den selvfølgelig sag. Og så kalder jeg den her for akkord. Og så kalder jeg den her for tip. Og så videre, ikke? Det er lige meget med. Ja. Jeg gør bare lige det her for sagens skyld. Transponere. Andre. Boom. Okay. Og så den sidste her. Og så tager jeg starter med at tage trommerne fra den sidste aflevering, jeg har lavet. Og så kopierer ind. Nu er mit problem bare, at jeg har glemt, hvordan jeg gør det. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan gøre det som et eksempel. Desværre. Men jeg starter med at sætte trommer ind, så jeg har ligesom en grundfigur. Og så kopierer jeg det her, hvis jeg gider. Oh my god. Og kopiere. Og nu gik Oscar i vrede. Han er så fucking sur. Nå. Så sætter jeg den i akkord. Og det her, det er også noget, sådan Allan har vist os, hvordan man gør. Med at man trykker på valg andre funktioner. Så har jeg lige glemt, hvad jeg skal først. Først så markerer jeg det her. Det har Allan også vist, så det ved du nok godt. Og så trykker jeg valg andre funktioner, akkordsymboler, skab noget. Det, som jeg så har fundet frem til, virker rigtig, rigtig godt for mig, det er, at jeg tager sopranen her. Og så hvis jeg for eksempel gerne vil have rytmen her, så skriver jeg den ind, hvis jeg kan. Okay, sådan der. Og så skriver jeg det bare med sådan en vilkårlig tone. Så jeg tænker slet ikke på tonematerialet lige nu. Jeg gør det bare på grundtonen. Og så kopierer jeg den rytme, hvis nu jeg bare, gør jeg bare sådan her. Ej, hvor lyder det godt, det her. Nå, hvis så kopierer jeg ligesom rytmen her, sætter ned i bassen. Det gør allerede nu, at jeg ikke skal sidde og indstille på rytmen og kopiere, jeg har skrevet her dernede, fordi det er belastende. Så kigger jeg så her, okay, nu skal jeg lave en akkord. Så starter jeg med at kigge på, okay, hvor er der sekundsammenstød henne, og hvordan kan jeg undgå, at der kommer sekundsammenstød. Jeg kan undgå det ved at tage den nederste og den øverste, og så være sikker på, at de ikke er i samme nodesystem, hvis det giver mening. Så hvis nu, at jeg bare er sikker på, at for eksempel de her to er sammen, og de her to er sammen, så undgår jeg sekundsammenstød. Så kan jeg så se, okay, der har vi et cis. Den kan meget passende være her. Og der har jeg et S. Og den kunne så også meget passende være et andet sted. Men i hvert fald, you get the point. Men så løbende, når jeg så skriver dem ind, så sletter jeg hovedet, så jeg er sikker på, at jeg har de rigtige akkordtoner. Faktisk så vil jeg hellere have mit cis her, tror jeg, og så mit S her. Ja. Og så mit F. Det var en fejl. Så mit F. Så kan jeg slette den her, og jeg kan slette den her, og så kan jeg have et A her. Og så er jeg ligesom sikker på, at jeg har de rigtige toner. Jeg behøver ikke kopiere rytme ind, og jeg kan ligesom udarbejde en rytme uden samtidig at skulle forholde mig til akkorderne, og så hvis jeg glemmer, og så bla bla bla. Og jeg ved ikke, om det er bare sådan noget alle gør, eller om det er en mega dum måde at gøre det på. Men for mig er det bare sådan meget lettende at gøre det på den her måde.
Især over i blokstemmerne, når man skal lave dem. Så man kan kigge her og sige, okay, den her tone skal være der, den her tone skal være der, den her tone. Check! Og så ligesom fortsætte det. Så ja, jeg håber du kan bruge det her til noget, og ikke bare lige har spildt 5 minutter af dit liv. Hej, hej.